Velkommen til Wikipost Not Clarity Podcast med Jeppe, Nils, Mikkel og Freddy. Dagens afsnit, FNAF og jul. Men velkommen tilbage, drenge. Velkommen tilbage. Jo, tak. Jeg synes, vi i dag har noget spændende på programmet. Eller spændende, det ved jeg ikke, om det er, men jeg synes, det var en spændende oplevelse, vi havde i går, i hvert fald. Det var en forfærdelig oplevelse, hvis du kalder det spændende, så synes jeg, du skulle. Ja. Det var bare fed film. Ja, det var god film. God film. Jeg fandt 4 gange til en gyserfilm. Ja. Det kan ikke være rigtigt. Hvis vi lige skal sige, så var vi jo inde og se Five Nights at Freddy's i biografen i går. Og wow, noget lort. Det var da godt nok ikke 130 kroner værd, det må man nok sige. Nej, det ville være synd at sige. Det ville fandme være synd at sige, ja. Det ville være synd at sige. Det ville det. Du kunne have brugt med en fadøl. Jeg kunne godt have brugt 10 fadøl, tror jeg. Ja, så kunne det jo godt være, at den rabte lidt mere hjem. Men man kan jo sige, det... Ja. Jeg ved ikke, skal bare lige hurtigt gå igennem sådan 1-10. Hvad siger vi? Mikkel, hvad siger du? 1-10 på værste biograffilm, nogen skal se ind og se, eller generelt? Bare sådan, hvad synes du om filmen? Generelt, 3. Nej, 2,5 tror jeg giver den for at være sød. 2,5? Ja, hæslig. Okay. Tobias? Jamen, det vil jo gå så langt at give den det, der svarer til halvanden. Hold da kæft. Halvanden simpelthen, det var godt nok lavt. Halvanden. Ja. Jeg synes, det er højt sat. Okay. Jamen, hvad får du det vel til at give den der halvanden, så hvor godt ved den? Ingenting. At der var fadøl i biografen. Det var... hold kæft, altså... Det var skuffende. Ja. Det, i forhold til, hvad man ligesom havde forventet af Five Nights at Freddy's. Så synes jeg bare, at den skuffer. Ja. Jeg ved godt, hvad der får ham til at give den en halv stjerne mere, end jeg kommer til at give den. Og hvad er det? Han fik lov at vække mig ind i biografen, mens jeg sov. Det var faktisk det, der gav ham mest suspense i kroppen. Faktisk. Ja. Det var faktisk, at han måtte vække dig. Ej, mest suspense. Så du lægger den simpelthen på en etter, Jeppe? Nej, den får 0. Den får 0? Okay. For simpelthen 0 stjerner. Du synes, det var en film, jeg kunne se herhjemme. Der havde slukket efter 3 minutter. Ja. Jeg fandt det sådan 4 gange til en gyserfilm. Man kan jo sige, det er faktisk nærmest uden for bedømmelse for dig, Jeppe, fordi du sov jo stort set under hele filmen. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg sov, og så så jeg Liverpool. Det synes jeg faktisk, det er sådan en fin vurdering af situationen. Jamen jeg synes... Ikke fordi Liverpool var meget bedre, men... Det er selvfølgelig rigtigt. Det er jo trods alt fodbold. Så. Jeg synes det der gør filmen så... Altså så dårlig og så skuffende, altså at... Man sætter sig op til, at det her, det skal være ligesom spillet, man har spillet, og det skal virke fuldstændig ligesom at sidde inde i det der klamme rum, som man jo egentlig ser ham sidde i lige i starten. Og så sker der bare milliard mange andre ting lige pludselig, og så drømmer han, og så sover han, og så skal han sove igen for lige at drømme tilbage til, hvad der skete, og så sover han lidt mere, og så står hun og danser den ene aften, eller de står og danser den ene aften. Og den anden aften, så er han pisse bange og ved at dø og alt muligt. Altså, det giver ingen mening. Altså, der er ingenting, der giver mening. Vi kan sige en lille spoiler warning, for jeg tænker, der er ikke nogen af os, der har lyst til at... Vi kan lige så godt spoile den, fordi så slipper folk for at betale penge for at se den. Eller så vent til den kommer ud på HBO eller et eller andet. Lad være med at se den. Jeg synes alligevel, at trods alt, så vil jeg faktisk lande på en 3'er til den 3,5. Jeg har lidt tænkt over det i dag. Jeg synes, at filmen som helhed fuldstændig forfærdeligt, men der var nogle ting i den, som synes, der alligevel gjorde den, der redder den lidt fra 0 eller 1 stjerne. For eksempel... Jeg er sjov, man kan give den mere end 1. Jamen, hvis du kigger, altså animatronics'ene, jeg synes, de var super godt lavet. Og så den der ene scene der, hvor de der hærværker, de kommer ind, og de bare smadrer dem og dræber dem. Det synes jeg alligevel var nok underholdning. Ikke til at give 130 kroner for den, men til at ikke vil give den 1 stjerne i hvert fald. Altså, der var mere humor i den, der var horror i den. Altså. Ja. Det vil sige, det er simpelthen en film, der har en halv sløj scene, og det er ikke en god scene, en halv sløj scene. Det kan simpelthen, hold kæft, mand. Ej, jeg synes... Alle Star Wars film skal lige pludselig have 10, fordi de har der lige pludselig 3 gode scener, og hvis man får 3 stjerner for en god scene, så er det godt nok Star Wars film lige pludselig. Men jeg synes der, altså musikken i den synes jeg også var rigtig fedt, at der var, men selve filmen var jo
håbløs elendig. Det er faktisk rigtigt. Jeg vil gerne give den halvanden. Jeg synes, det er svært at give en film 0 stjerner, når den havde nogle gode elementer i sig. Jeg vil aldrig nogensinde give den højere end 3, men... Det er rigtigt. Det var musikken, det var det bedste. Ja. Det kunne så være, at du skulle bruge den næste gang, du ikke kan sove, Jeppe. Så bare sæt den på. Ej, kræfter med forfærdelig oplevelse. Og man kan så også sige, at nu oplevede vi den jo i en luksussal, så jeg synes, det også det tæller lidt med, at vi fik lov til at nyde en lortefilm i gode sæder. Det havde været langt værre. Jeg kan virkelig godt forstå, hvorfor der ikke var flere end at se den. Altså, det var jo... det var fandme. Ja, hvor var der... Var det 6-7 mennesker ud over os? Ja. Jeg var helt ondt af ham, der var inde og se den alene til. Han sad så også så serie samtidig. Gjorde Jeg han? godt forstå. Ja, han gjorde. Vildt nok. Ja, han kom ind af sin trenchcoat der, og så satte han sig bare ned forrest. Så frem med telefonen. Han er filmanmelder eller et eller andet. Stakkel sammen. Ja, det er sikkert en lortopgave. Det er fra nordjyske praktikanten, de lige har sendt ind for at review den film der. Skulle lige praktikant. Så Frode, nu går du bare ind lige og se den film, vi skal have et review i morgen kl. 12, ikke? Super. Fik han den lorteopgave. Men hvad jeg så kunne læse, det var, at de åbenbart planlægger flere film, og jeg synes betydeligt, at vi alle sammen kiggede hinanden i øjnene bagefter og sagde, der skal ikke være flere. Men det lyder også til, at det skulle... Hvis der kommer flere, så er det ikke noget, man skal se. Jeg vil gerne kigge mig selv i øjnene. Du hakker lidt ud af, Jeppe. Nå, jeg vil gerne sige, at hvis de vælger at lave flere film, så synes jeg, at så er der været for mange ind at se filmen. Ja. Jeg tror ikke, man kan bedømme salgstallet på den første film, for der var jo... Nu så jeg ikke selv traileren, for jeg vil ikke have noget spoil, men der var meget hype. Det gjorde jeg ikke. Ja, det fortrød du så, kan jeg forstå. Jeg så jo, nu så jeg jo i dag på arbejde, der så jeg traileren. Altså, det er bare på den der, kunne jeg nærmest have sagt til mig selv, kan jeg få refunderet mine penge. Altså, shit, en dårlig trailer. Men det er igen det der med, når man hyper så meget op, og man hyper et spil op, og det er det samme, hvis man har lavet, for eksempel da The Last of Us kom ud som serie. Sindssygt hypet, og de første 2 episoder var jo vanvittige. Altså, det var jo spillet en til en, man sad i, man så det, man var med i, altså serien lige pludselig, man følte, man sad og spillede spillet selv. Ja. Og så døde den. Så begyndte de at handle alt muligt andet, og det var egentlig ikke med i spillet i etteren, og så begyndte de at twiste den lidt der, og så skulle der være lidt andet der. Det minder slet ikke om spillet, og de sidste episoder fik jo så dårlige anmeldelser kontra de første episoder. Ja. Og det der med, lige snart man hyper noget op fra et spil, eller et eller andet, og det så ikke lever op til forventningerne blandt dem, som har spillet spillet, som kender spillet ind og ud, som har elsket spillet, og så lever det ikke op til forventningerne, for det var ikke ligesom spillet, og så bliver der bare den der negativ vibe omkring det. Det er ligesom os, på en eller anden måde. Men man kan jo sige, at hvis vi skal lave en rød tråd tilbage til, at vi snakker om i sidste episode, med det her med, at gyserfilm var meget sådan op i ansigtet, mange jumpscares, som ikke virkede, så synes jeg, at den her film manglede faktisk de her jumpscares, fordi det hele spil, det bygger på jumpscares. Så her, det der var hovedkernen i, altså til det der skræmte ind i spillet, det er bare væk her. Der er 2-3 jumpscares, som... Altså en lille sød klovnedukke, og den er bare ikke særlig uhyggelig. Ja, det var godt nok. Det eneste jumpscare, der var fedt, det var jo da Foxy bare løber ned i gangen, ligesom han gør i spil. Og det var super fedt. Ja. Men der manglede bare mere af det der. Ja. Så... Jeg sov der. Jeg synes bare, vi kan bare konkludere, at den skal man ikke bruge penge på at se, så får man da i hvert fald synes sig selv ud af 130 kroner. Men det var en hyggelig aften, og vi kunne bare kigge hinanden i øjnene og grine bagefter, fordi vi fælles har taget den lortebeslutning. Kraftede med nogle gode popcorn. Jeg skulle have haft en stor. Jeg var fandme hurtigt færdig med at spise dem. Jeg skal altid have en stor. Altid. Der var et eller andet, jeg skulle jo. Jeg spiste slet ikke toppen af min. Ja, du sov jo også. Du nåede jo ikke at spise noget af dit slik. Nå, men ja, dejligt. Jeg elsker Five Nights at Freddy's. Så. Men jeg synes hvad er det næste, vi skal ind og se og anmelde? Jeg skulle lige til at sige, fordi det jeg så i trailerne inden film, den der Nattevagten 2, den så faktisk spændende ud. Den så sygt knæstig ud. Ja, den vil jeg gerne lige se. Fed måde. Hvad vi skulle da se den nye julefilm, der er kommet. Den har vist fået sjove anmeldelser og gode anmeldelser. Den nye julefilm? Handler om sådan en masse hævenisser. Hvad?
Ja, ja. Det handler bare om en masse sådan, det er en julegyser. Det handler om en masse sådan en nisse, der sådan skal behandles ordentligt, og hvis han så ikke gør det, så bliver han ned med en psykopat. Det er mega nice. Ja. There's something in the barn, hedder Jeg vil allerede meddele nu, at jeg kommer ikke til at tage ind og se julegyser. Det er simpelthen... Altså det kunne faktisk, det kunne alt, også hvad godt jeg være står for. det kunne godt være et emne at snakke om nu egentlig, det der med, er det for tidligt at spille julemusik? Ja. Nej, Er det overhovedet ikke. for tidligt? Er det for overhovedet ikke. tidligt at pynte op til jul? Ja, Er det Jeg har for pyntet op. tidligt? Der er blevet pyntet op hjemme også. Juletræet er Altså- fremme, og kuglerne er på træet, og det kører. Jeg håber satme ikke, der er lavet juletræ hjemme med dig. Juletræet er på lejligheden, og kuglerne er på træet, og det spiller. Det er som det skal være. Ej, så stopper det simpelthen. Prøv her. Det er ligesom de der gange, når jeg har taget min telefon, gået ind på Instagram og tjekket my stories, så er der seriøst folk, der sidder til et julekalender midt i november. Ej, så stopper Det er det. da perfekt. Vi skal da alle sammen lige runde natholdets julekalender her en gang i løbet af de kommende par dage. Jamen, der kommer jo en ny. Så kan man Ja, ja, ja. på den nye. Vi skal da lige se sidste års, for lige at komme i stemning. Prøv her. Julen starter den 1. december. Hvad mindre det er søndag i advent, starter i november, så starter den der. Men altså, den starter simpelthen ikke før. Det der med at høre julemusik i november, det er så mangler man simpelthen noget at fylde sin november ud med. Så keder man sig for Første meget. søndag i advent i år ligger den 3. december. Så julen starter den 1. december i år. Det er i hvert fald mit take. Det vil sige 4. søndag advent falder simpelthen juleaften i år, eller hvad? Det gør den sikkert. Gør Gør den den da. Gør den da. Det må den jo så gøre. Nå. Men så kan vi så snakke Nok om det. Nok om det. Og vi kan lige tage den med. Hvornår slutter julen så egentlig? Det er jeg faktisk lidt spændt på at høre. Jeg gør den, 24.. den. Julen var lige til påske. Nej. Nej, det er ikke Ja. det sagde. Nej, okay. Ja, det gør den nok den 29. 30. Okay. Jeg vil påstå, at den slutter efter den 26. Så den 27. kl. 00. Nej, for der er jo altid julefrokoster frem til den 30. eller sådan noget, og så kommer nytår, og så starter det. Så er det nyt. Så går man ind i januar, så bliver man Jeg vinterdeprimeret. skal lige hilse at sige, at der er ikke noget galt med at holde julefrokoster i januar til jer, der gør det. Nej. Men jeg vil sige, at hjemme hos os, der ryger juletræet ud den 27. Ud med det pis. Det gider jeg godt ikke pis med. Så er det over. Ja, det skulle færre. Til og med at Nå. Nå, nok om julen. Nu skal vi sgu til noget af det mere kedelige på dagens dagsorden. NFL Pick'ems. Ja, NFL. Det er jo... Jeg synes, vi skal prøve ligesom at gå lidt væk fra det Pick'ems nu, og vi ikke kan holde de her ulige møder her. Så lad os bare sådan snakke lidt om kampen, og så sige, hvad der er one to watch for næste uge. Ja. Men lad os da lige hurtigt gå igennem nogle af de kampe, der har været i den foregående uge, og det... Ja. Jeg vil godt starte, hvis det er. Kan du ikke lade være med det? Jo, Jeg vil godt rigtig gerne starte, hvis det er. Jo, men jeg synes næsten, jeg ved, hvad du vil sige, så jeg synes faktisk, jeg vil have Tobias starte med ordet. Jamen, jeg synes, det var en rigtig spændende uge, faktisk. Ja. Hvor Vikings, de fik deres win, Ja. som de i den grad havde brug for. Også meget spændende, at Chiefs, de får vendt op på deres nederlag fra forrige uge mod Dolphins. Den havde jeg ikke set komme. Nej, fuck mig, siger jeg bare. Ja. Det var skøjet dommerne, der var bortdømt, og så det sådan er livet jo en gang imellem. Det er ligesom i fodbold, sådan sker det også. Og heldigvis, det eneste jeg er selvfølgelig rigtig positiv over ved den her uge, det er selvfølgelig, at når man kigger ned over listen, så taber Patriots en smal sejr, hvilket er meget vigtigt, og Seahawks får fuldstændig røvpulet 37-3. Jeg har aldrig kendt mage. Au. Ja, de fik godt nok god gamle tæv. Det er sjældent, det jeg sgu. har set Gino Smith cook så lidt. Men Jeg tror knap nok noget han tændte for elkæden. Altså så mange pryl fik han. Men nu må man jo så lige tage det i det større billede, synes jeg. Vi så jo kampen, Mikkel. Det gjorde vi. Vi så kampen sammen. Og det jeg lagde mærke til, det var, at Seahawks var jo rent defensivt med i kampen det meste af tiden. Til at starte med. Ja. Så i anden halvleg, så gik det ligesom, så lå Ravens simpelthen fra den, fordi Gino ikke kunne generere noget på angrebet. Og det er jo... Og så synes jeg da efterhånden, der var rigtig mange sacks i den kamp. Ja, Carl Van Nøje kommer ind og får en stor rolle i den her kamp. Med 2 plays lige efter anden. Var du ikke big Som man? jeg skrev for en måned siden, så skrev jeg Get Gino out. Ja. Og en ting, jeg er rigtig bange for, det er jo så, at den eneste måde, vi får ham out på, det er at trade med Patriots. Sådan det ser ud lige nu. Ja, så Og får man ham Mac der, hvad der Jones. hedder, Mac Jones og sådan noget. Det eneste, han laver, det er at kaste bolde væk.
Ja, hvis Hvad var det nu, der skete i de sidste sekunder? Hvis for vi lige de her skal, Patriots-kampe? løbe Patriots-kampen igennem lige her, det sidste drive her, så står der jo 20-17 til Commanders, og Patriots de får bolden. De skal lave game-winning drive, vi når op, så er der 1,5 minut tilbage. Mac Jones han kaster en bold hen over midten til Juju Smith-Schuster, eller TikTok-klovnen, og bolden flyver lige igennem hans smørfinger, og så lige i armene på en Commanders-spiller, der intercepter den. Og det er ikke andet skuffende. Men jeg håber, det er et wake-up call for Patriots til, at de skal fatte, at vi er ikke længere med Tom Brady ved roret, og vi skal vende op og ned på det hold her, genfundet ny identitet på holdet. Og det tror jeg ikke er Mac Jones, der skal løfte den opgave, men så det kan godt være, at vi står til et draftvalg, vi kan drafte en ny quarterback, og så skippe Mac Jones afsted til Seahawks for det tredje rundevalg eller sådan noget. Hvad vil du egentlig sige til det trade, Niels, hvis I fik Mac Jones i stedet for Gino? Altså, jeg synes, vi skal have hverken det ene eller det andet, for det er egentlig pest eller kolera, så jeg synes, vi skal gå efter draft pick. Men vi har ikke et særligt højt draft pick. Hvis du kan vælge en quarterback lige nu, du bare kunne sådan sætte ind realistisk i Seahawks, hvor du tænkte, det kunne gøre, at vi faktisk spillede med om Super Bowlen. Hvem skulle det være? Han findes ikke. Der er ikke nogen, der er god nok til at sørge for, at Seahawks de kommer med i Super Bowlen. Det er simpelthen nødt til, nu er de nødt til at prøve at kigge det den af. Og fordi hvis du kigger på deres forsvar, så det der de mangler, det er jo en quarterback, der kan generere det der angreb, og så lave de der clutch moments, du ved. Ligesom vende op og ned på skuen, når man kommer hjem, altså ind for halvleg, og man er nede med 2 scoringer. Og altså, jeg ser en masse quarterbacks, der kunne gøre det, men der er ikke nogen, der kommer til Seahawks, fordi de har for store kontrakter, hvor de er, og dem, der har dem, vil lægge af med dem. Så jeg ser det også sådan, at Seahawks, de skal ud og draft. De skal... Ja, det ville være synd at sige, at de skulle tank, men det er jo lidt som, man får stjerne quarterbacks, medmindre man er heldig at få en eller anden late round pick. Så altså det... Brock Purdy. Ja, Brock Purdy, Mr. Irrelevant, og alligevel så styrer han bare det der 49ers angreb. Så super fint. Men en kamp, jeg lige synes, vi skal snakke op her, det var Browns. Bills. Nej, det var Bills og Bengals. Jeg synes, den kamp, den signalerer, at nu er Bengals på vej tilbage, og Bengals, de er klar til playoffs i januar. Og jeg ser lige nu, Bengals, de møder Ravens enten i divisionsrunden, eller i championship-runden. Ravens starter first seed. Det gør de ikke. Det tror jeg simpelthen ikke på. Bare vent og se. Det tror jeg simpelthen ikke på. Jeg synes lige, vi skal ham der Patty Mahomes, der han skal snart til at dulme ned. Patrick Mahomes er der godt nok faldet. Nu synes jeg godt nok lige, vi simpelthen nødt til Browns-kampen. Browns-kampen? Ja. Hvorfor 27-0? Altså, Ja. 27-0. 0, sagde du lige. Havde du regnet med andet? Det er Cardinals, vi snakker om. Ja, men det er ikke fodbold, det her. Det er fodbold. Du er kraftedeme med ringe, hvis du ikke får point på bordet. Det er simpelthen nødt til at sige. Jamen, så Seahawks siger, det er heldigt, men de bare nåede at få 3 point. Altså, du skal lige huske, det kan godt være, at du siger Cardinals fik 0 point, men altså sidste runde fik de altså, runden inden det fik de altså 24 point mod Ravens. Altså, jo, men det de har jo lige... Får det til at lyde, som om de er Pew. Jamen, de har jo skidt... Altså, det er Pew. De har jo lige sendt deres quarterback Josh Dobbs til Vikings, og så spiller de med en rookie, Clay Tooney, og han passer for 58 yards i hele kampen. Det er også flot. Ja. Men positive nyheder for Cardinals, det er, at Kyler Murray kommer tilbage i den her weekend. Ja. Og det skal forhåbentlig bringe noget balance tilbage i det her hold, og så de kan generere noget angreb. Så lad os heldigvis bringe lidt elegant over sidste runde, fordi det var helvede Dolphins. Ja. Nå, noget helt andet er så, jeg synes vi skal kigge på første kamp søndag. Altså vi Bears vinder over Panthers. Jeg havde godt nok sat Panthers, men det er sgu om. Ja, i den her uge, der starter kampen ud med et af de kedeligste opgør nogensinde. Simpelthen 2 fuldstændig bundhold, der skal stå og... Ej, det er 2 bundhold. Det er 2 bundhold. Det er jo ikke Patriots og Panthers, der spiller mod hinanden. Ej, men Bears er altså også et bundhold, det vil jeg godt lige påstå. Ja. Men så er Colts Patriots med mig også en bundkamp. Ej, det bliver et medium hold mod et trash hold. Det bliver en stensikker Colts sejr, og der er ikke så meget raffel om der. Jeg tror faktisk godt, fordi det er jo... Altså, jeg har desværre skrevet Patriots på min pick. Nej, det har du simpelthen ikke. Det har jeg af den grund, at nu må den der satans quarterback snart gerne til at stramme brillerne bare lidt sammen.
Jeg Det vil tror, sige, du er simpelthen delusional nu, eller hvad? Nej, fordi jeg holder vel stadigvæk med Ravens, kan man sige. jeg tror stadigvæk godt, det er en kamp, Patriots kan gå hen og vinde, fordi det er sådan en kamp, som de står til at kunne vende rundt. Fordi Colts spiller med Gardner Minshew, deres backup quarterback, han laver også nogle gode ting, det er ikke det. Men Belichick står sådan lidt med, og ligesom han er nødt til at få det her win her. Det er jo kommet ud i medierne, at en journalist har lækket, at ejerne af Patriots, de står til at overveje at fyre ham, hvis han ikke vinder den her kamp. For det betyder meget for ejerne, at han vinder den her internationale kamp, som bliver spillet i Frankfurt. Hvorfor? Det ved jeg ikke, men det betyder åbenbart meget for dem. Og derfor så står hans job muligvis på linjen, hvis ikke han vinder den. Eller for holdet. Ja. Det er ikke sikkert. Det er kun en enkelt journalist, der har været ude og snakke om det, og jeg tvivler på, det er rigtigt. Men det siger et eller andet om, der er et pres. Han sidder på det varme sæde lige nu. Og ja, jeg tror godt, de går ind og vinde, men det bliver svært. Det bliver en svær opgave. Det tror jeg. Men det er jo set før, Frederik, at lad os nu sige, at spillerne de er utilfredse i omklædningsrummet. De synes ikke, at det kører. De synes ikke, det går, som det skal. Og så ser man sgu en kamp. Den skal man sgu vinde. Og træneren sidder der lidt varmt. Og så smadrer man sgu kampen for sig selv. Og så sørger man for at få en ny træner. Ja. Altså, det er kraftigt set før. Ja. Og det har jeg lidt en fornemmelse af, at det kunne sgu godt gå hen og blive sådan en dag på kontoret. Så jeg tror, at de taber med minimum 14. Hvad er minimum 14? Med minimum 14. Ja. Hvad siger du, Tobias? Jeg tror på en Colts sejr. Ja. Jeg tror faktisk, at han har ret. Minimum 14. Jamen, Touchdowns! Det er fair nok. Nu må vi se. Klokken halv 4 på søndag, der går den i gang. Touchdowns! Så må vi se, Der har vi desværre, der er desværre ikke lige nogen af os, der har tid, fordi der er Liverpool, så det er jo... Men ja, der det faktisk næste... ikke er der. Er det det? Det kan vi tage til Prim, men eller I kan. Det spiller klokken 3. Men kampen, der også bliver spillet på søndag klokken 7, eller også det gør den bliver spillet søndag klokken 7, det er Ravens Browns med Ravens hjemmebanefordel. Den glæder jeg mig simpelthen til at se. Fordi, jeg er ked af at sige det, Mikkel, men Browns har et vildt forsvar. Og hvis der er noget, som der kan overraske NFL, så er det altid divisionsopgør. Og jeg tror, jeg tror på Ravens, men jeg vil ikke undre mig, hvis Browns, de går hen og opsætter den her. Jeg har Browns. Du har Browns? Den simple grund af, at jeg er træt af, at Ravens vinder. Det er jo simpelthen meget simpelt, fordi du holder med Ravens, så jeg tænker, du skal have noget nedtur. Altså, kan vi lige snakke nu, er det heldigvis godt, at vi skal snakke med Champions League senere. Så, altså man kan jo sige, at jeg vil sige, det er jo ikke Champions League, vi snakker, det er Premier League emne. Jeg siger, nej, vi har ugen Champions League, tidligere Champions League. Jeg vil jo gå så langt at sige, at det kan godt være, hvis vi taber til Browns, at jeg efter den Seahawks sejr, specielt fordi Niels selv holder med Seahawks, så der er der meget, der skal slå mod kurs. Men nej, det er selvfølgelig, vi går 8-2. Jeg tror selvfølgelig på os. Lamar Jackson, han har spillet som en drøm. Han er manden. Han er, som de også selv snakker om til kampen, både på TV2, så for også de har snakket om det i Red Zone, eller i NFL-studiet, at Lamar Jackson er kandidat til MVP. Han spiller i hvert fald deroppe af. Og så har vi, det er ligesom om, det hele det fungerer bare lige nu i holdet. Forsvaret står godt, angrebet fungerer. Der er lige en enkelt wide receiver i Odell Beckham, han skal lade være med at flagre sådan med armene. Gus Edwards laver den ene touchdown efter den anden. Han er ustoppelig, når vi først når i red zone. Altså, det hele kører. Altså, der er god harmoni i holdet. Der er god stemning. Og Justin Tucker, han er begyndt at ramme inden for stolperne. Det kan også et eller andet. Så sker der også lige pludselig noget, når han begynder at ramme lidt igen. Men jo, Browns er farlige. De har et godt forsvar. Men let Lamar cook. Altså, så skal det nok blive en Ravens sejr. Det er jeg sikker på. De kan ikke styre ham over 4 quarters. Det kan de ikke. Hvad er dit take på det, Tobias? Altså, jeg tror Ravens vinder. Ja. Desværre. Men jeg håber virkelig meget, at de taber.
Jamen, Hvorfor? Bare for at få Gadegaard lidt ned på jorden igen. Jeg synes, han er begyndt at være et sted, hvor jeg ikke synes, han skal være. Ja. Jamen, på den note, så synes jeg, vi skal gå... jeg tænker bare, at vi dækker de kampe, vi holder med internt. Dolphins, de er på bye weeks, de har en pauseuge, så lige revidere deres ting. Det er sindssygt. Vi Det kan kan man også egentlig godt springe forstå. lidt De og under ikke. elegant over. Nej, de næste fordi Du Seahawks... melder lige, at Dolphins de er dårlige, simpelthen. Altså ifølge NFL's power ranking, så ligger de jo under Ravens. Så Ja, det men- kan jeg jo men- godt men tillade mig at sige. Det gør de også kun af den årsag, at de ikke har slået nogen hold, der har en winning record i år. Dem har de tabt til alle Nej, sammen. det ved jeg godt. Jeg ved det godt. Så- Jeg ved det godt. Så de har noget bevis. Men hvis vi lige Ja, skal tage Seahawks-kampen, de skal spille mod Commanders jo, som jo lige vandt over Patriots. Og jeg ved ikke, hvad er dit take på det, Tobias? Jeg vil gerne høre, hvad du ser den her kamp her. Ja. Jamen, noget af det eneste positive, jeg kan sige, det er, at de ikke har Chase Young, Ja, hvilket jeg synes er rigtig flot. Og så synes jeg også, at hvis vi skal vinde den kamp her, så skal det være på forsvarets side. Ja. Det er forsvaret, der skal carry kampen. Fordi Gino, han kan nogle gange rive et eller andet fedt op af ærmet, men det er godt nok sjældent. Og tit og ofte, når jeg sidder og ser kampene, så er det som om, at han prøver på noget, og så bliver han sacked og mister mellem 8 og 15 yards på det, fordi han prøver at break et sack, og så tænker han, jeg løber videre, og så bliver han sacket alligevel. Og så løber han ofte tilbage af, efter han har prøvet at blive sacket. Ja. Jeg går amok over det. Altså, men jeg tror, hvis vi skal vinde, så er det på forsvaret. ja jeg har Altså, det er også... lige før man også... Ja. Altså, lige før man skal snakke om det trade med Chase Young. Altså, det er skrækkeligt. Ja, Forfærdeligt. både Chase Young og Montez Sweat, de ryger væk, men jeg tror, det er fordi Commanders, de får ikke det ud af dem, de skal, så de skal få noget picks for dem, og det... Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Altså, og så gør de det bare for, at de Niners mega forfærdelige. Altså, lad være. Ja. Hold skal blive dårligere. Ravens Super Bowl. Det er lidt svært, synes jeg, efterhånden, hvis den der træls Chase Young, han er der. Altså nu må vi se, for at Niners, de spiller jo for møder første gang den Jaguars. uge. Ja, jeg tror, at Jaguars får en svær opgave på den hold der, men det kan vi så sige til fordel for Tobias Seahawks, det er, at Seahawks får måske en lidt nemmere dag på kontor, og derfor har jeg dem også til at vinde. Commanders, jeg tror ikke Sam Howell er en god nok quarterback til at... Altså, de skal lige have et opsæt efter den Der skal vises et eller andet. Der skal vises noget moral. Ja, det skal der. Og jeg tror helt klart, at både Witherspoon og Adams, de står klar i de bagerste geled til at intercepte nogle bolde. Så det er jeg slet ikke tvivl. Det er min rookie of the year. Ja, der ved jeg, hvem er god No er. cap. Men lad mig høre, hvad I andre tror, I synes. Hvad er Seahawks eller Commanders med på? Jeg har også skrevet Seahawks. Jeg har også skrevet Seahawks. Det skal de. Så Skal de lige stramme op igen. Hold da op, Jeppe. jamen, på den konto, så synes jeg, vi skal lukke NFL for nu. Og så synes jeg lige, inden vi går videre til jeres Prems, så synes jeg lige, at vi skal snakke hurtigt Champions League, som vi jo også alle sammen sad og så sammen. Den, Jeg synes så bare ikke generelt, noget. at er der nogen, der har nogle andre... vi skal selvfølgelig snakke FCK-kampen. Men jeg synes det lige, at vi lige skal highlighte, at Shakhtar Donetsk vinder 1-0 over Barcelona. Jeg så ikke nogen kamp med noget FCK-hold. Det er normalt ikke noget at snakke om. Jamen, den tager vi lige bagefter. Shakhtar Donetsk vinder 1-0 over Barcelona. Vi er enige om, det er Shakhtar, vi er enige om, det er... Ja, altså, Det er så typisk Barcelona. De begynder endelig at have tur i den. De begynder at spillere begynder at tilbagevende for skader. De har nogle rigtig, rigtig gode unge spillere, der virkelig også begynder at få tur i den, og så begynder de at pisse det væk igen, og det er så typisk. men altså, ja, Barcelona, de spillede også bedre, da de fik nogle af de unge spillere ind. Og det er også lidt det, der kendetegner på Barca, at de er jo selvfølgelig i gang med det her typisk generationsskifte med Jamal, hvad fanden hedder han? Lamine Jamal. Ja, præcis. Og Pedri og Gavi og you fucking name it. Du har Aracho, Balde. Alejandro Balde. du har Balde, du har Kunde, du har Aracho. Og stadigvæk Pedri, Kommende Gavi. kaptajn. Ja, præcis. Så det er om 3-4 år, så når de lige finder en anden ordentlig god angreb ud over Lewandowski, så bliver det der eddermame ondt. Og jeg glæder mig ikke til at se det. Også mest fordi, at nu kan man se, nu har de, lige for at tage et tidspunkt, nu har de jo lejet Ansu Fati ud i Brighton, og han har eddermame også tur i den.
læste lige, han har været involveret i 9 sæson på 1033 minutter. Det er meget godt for en mand, der spiller venstre wing i verdens værste liga. Så det er spændende fremtid for ham også. Han er begyndt at få noget kampform og begyndt at ramme den. Så Der kom godt godt for nok det. også mange røde kort i den her runde. der er helt vildt mange røde kort. Kom Rødt 5. kort i Porto, Antwerp, rødt kort i Young Boys City, rødt kort i Atletico Celtic. Celtic får en afklapser. Stakkels Matthew O'Reilly. Han er lige Rødt blevet kort. udtaget til landsholdet i dag. Rødt kort til PSV Lens og rødt kort mellem Manchester United og FCK. Apropos det røde kort. Det er Manchester United. Rødt kort. Mikkel Gadegaard. Ja, hvad så? Hvad siger du til den? Det kendetegner lige- meget, det kendetegner lige- meget godt Manchester lad- United sæson. Lad os nu lige tage de der farvede briller af, og så kigge lige, og så kigger du, og så nu tænker du lige tilbage. Curtis Jones, han fik et rødt kort tidligere på sæsonen, Det gjorde han, ja. fordi han træder over bolden. Det gør han, ja. Samme sted på benet, Mm. samme situation, prøver Mm. egentlig at beskytte sig selv ved at træde foden i jorden. Problemet er, at modstanderens ben, det står der. VAR tager den over, der er rødt kort, alle siger, at det er ikke fair. Hvad sker der, når at den får en en-til-en situation, så bliver der selvfølgelig dømt rødt kort. Men jeg synes, jeg Men- så et highlight fra en kamp i går, hvor der skete noget af det samme, udover personen, der taklede bolden. Fik gul kort. Altså personen, Fik han som rødt lavede kort? taklingen, ikke Ikke. havde Jeg så- bolden. Jeg så bare, at Luis Diaz han lavede en rødt kort i lignende går. situation i går. Og han slap fa- med. Var det gult? Fik Jeg han f- gult, jeg- eller jeg- fik jeg han fa- overhovedet noget? Jeg fact-checker lige. Han fik ikke noget kort. Han fik ikke noget. Jeg vil Nej, sige, det var det ikke Endo? Endo han lavede også en. Jo, Endo lavede også en, ja, det er Endo laver faktisk en i går. Jeg synes, der er grimmere end Diaz's. og han får et gult kort. Men problemet i det her op i mit hoved, nu har jeg tænkt rigtig meget over det siden at i sidste ende er det jo ikke på samme måde, er det jo ikke VAR, der er problemet, det er måden vi bruger VAR. Det her med stop slow motion, frame by frame billeder, jeg er ved at brække mig, fordi at det er ikke realiteten. De skal køre den i fuld speed, og så skal de skal stoppe det der slow motion og point of contact, fordi at det får bare tacklingerne til at se super meget mere grimme ud. Ja, Hvis du ser Rashfords tackling i virkelig speed, så ser det ikke ud som om han rammer ham særlig højt, men det finder selvfølgelig lige præcis der, hvor at han rammer ham allerhøjst, og Elias Schielers ben, det går mod jorden, og så ser den nemlig grim ud, fordi den brækker. Eller det, Ja, den brækker. de den forkerte brækker vej. ikke, men man kan se, at han rammer ham og træder ned Ja. på ham. Og det, Jeg Men- læste også noget, hvor der stod, at det ville tage minimum 10 år mere, før VAR det ville virke 100% optimalt. Ja, det var fungerer ikke. det er ikke 10 år, jeg er klar til. Det fungerer hverken med noget, altså, og specielt det der med, når man siger, altså når Jamie Carragher er med United i en periode med Rashfords røde kort, så er der noget galt. Til jer, der ikke ved, hvem Jamie Carragher er, det er en af Liverpools største. Når manden selv på Twitter, eller X, som det hedder nu, er ude og sige, det er vanvittigt, at han får et rødt kort. Men det er fuldstændig man til Curtis Jones' røde kort mod Tottenham. Det bliver stoppet i slow motion. De stopper klippet i der, hvor man kan se hans fod rammer. Jeg kan ikke huske, hvem han rammer. Emerson eller noget. I don't know. I foden. Og det ser jo skrækkeligt ud i langsom gengivelse. Problemet det er det ikke. Og man kan også se Rashford. Han kigger på bolden under hele seancen. Han har kun øje på bolden. Han har ikke engang øje på, at Elias Schielers ben, det står foran ham. Han prøver bare at dække den af. Og det samme med de 2 straffespark, der også bliver dømt i United FCK-kampen. De skal heller ikke være der. Fordi hvad fanden skal de gøre med deres arme? Der er ikke en straffespark i nogle situationer. Altså, det fodbold er blevet ligesom om, at reelt set, så kunne de lige så godt korte armene af samtlige fodboldspillere i hele verden, og så skulle de spille uden arme. Fordi Men uanset om problemet- deres arm, den hænger i den ene eller den anden ende, så bliver der dømt straffe. Problemet med de straffespark, der bliver dømt, det er desværre, det er jo reglerne omkring hånd på bolden.
Ja, ja, Det er jo det ikke så er det meget, jo. det er jo ikke så meget VARs, det er jo ikke så meget VARs brug af det, bare at de tager dem inden for de regler, der er. Problemet er, at det er reglerne. Og vi har næsten lige set, det er blevet ændret i forhold til, efter VAR er kommet til, i forhold til det her med, at når det er den angribende, når det er sidste mand, der scorer, om så han bare rører den med hånden, så skal der dømmes frispark. Ja. Det er jo en ny regel, der er kommet herinde for de sidste 3 år efter, der er blevet brugt VAR. Og det synes jeg virkelig, at der skal man virkelig, der synes jeg virkelig godt, at de kunne trænge til at sætte sig ned, og så virkelig lige kigge de her regler igennem og tænke, okay, er det her virkelig optimalt, efter vi er begyndt at bruge VAR? Det er det måske ikke, så skal reglerne måske skrives om, eller små justeres. En list også. Ikke sådan noget. Og nu det kan godt være, at jeg bliver farvet. Nej, det gør jeg ikke. Men i forhold til kampen i parken mellem FCK og Manchester United, fordi jeg læste... Jeg kan ikke huske, hvems anmeldelse det var, eller i hvert fald kommentar i forhold til kampen. Dommeren taber jo også kampen. Hurtigt. Og finder også ud af, at dommeren er for lag 1, som det hedder. Ikke elite-laget af dommer, men lag 1, som er lige under. Til en stor kamp, som den i parken. Og det er måske klart, at han så taber fuldstændig grebet om kampen, når han jo ikke er en elite-dommer på det plan til at dømme de kampe. Han er ikke vant til det pres. Han er ikke vant til det pres, og lige pludselig så står han jo i en kamp, hvor der lige pludselig er et hjertestop for en fan. Et ildebefindende mere. Der er et rødt kort, der er 2 straffespark. Det hele koger og sidder i parken. Der bliver kastet pis og papir mod Bruno Fernandes ned mod et hjørnespark. Altså, der sker jo alt i den kamp, der nærmest skal være for os, at det bliver en Champions League og en Champions League aften og det hele. Men han har jo ikke greb om kampen. Det er jo ikke ham, der har magten nærmest til sidst. Fordi uanset hvad han dømmer, så er der en eller anden, der sidder i et eller andet varerum et eller andet sted, hvor hulen det nu er hen, og lige siger, ved du hvad? Det skal du nok lige kigge på igen. Og jeg ved ikke, om han følte sig tvunget til dengang, hvor United får dømt straffe, efter FCK føler sig tvunget til, det kan også være, at United skal hætte nu, eller så kan det godt se lidt skidt ud for mig. Jeg synes jo, hvis man så skal kigge situationen gennem de straffespark, altså Diego Gonçalves og Lucas Leas straffespark, så synes jeg jo klart, at nu tager jeg min Liverpool og danske briller af, så synes jeg jo klart, at det er den, der bliver dømt på Lucas Lea, der er værst. Men bolden bliver sparket over mod bagrum, men han hopper op, og har øje på bolden, da han vender sig rundt, der har Maguire hættet bolden ned på hans arm. Ind på albuen, han har hættet den ned på hans arm. Han har ikke hættet bolden på tværs af mål. Nej, han har hættet bolden ned på hans arm. Hans arm er på vej ned mod hans side, efter han har været oppe og hop. Altså, hvad fanden skal han gøre? Jeg ved ikke. Den kamp, den havde og jeg troede lidt, at vi var videre med det der i forhold til, at når der er så kort afstand, så skal de ikke dømmes. Det troede vi var videre ved. Ja. Men det var bare kun, når man sparker bolden op på armen. Ja, hvis man hælder, så det... Der var jo en situation i første runde mellem Bayern München og Manchester United, hvor Eriksen får dømt et straffe mod sig. Der er det jo Upamecano, der fra 1 meter hætter bolden direkte ned i hånden på Christian Eriksen. Bliver dømt straffe. Jeg synes, hvis jeg lige skal tage... Hvis jeg lige skal sige noget... Sådan, på, kom så. Hvis lige glemmer alt det der, I lige har nævnt kamp, så synes jeg, det var en fucking fed kamp. Jeg ved ikke skid om fodbold. Men jeg var godt nok investeret i kampen. Kæft, der var spænding på. Altså... Det var også en... Det er jo en fodboldkamp, der har det hele. Dansk hold involveret, kæmpe stemning i parken, mega fed tifo. Virkelig, virkelig fed tifo inden kampen. 2 mål inden for et par 40 minutter af en dansker. Og... Virkelig. Rasmus Højmusen. Og... Men det værste, kan du huske det billede, jeg sendte til dig, Jeppe? Ja. Det jeg sendte til dig efter det der. Det siger også lidt om, hvilken modgang United er i. Jeg ved også godt, at vi har spillet som en pose jord. Men det er satme ikke, fordi vi har haft marginalerne med os. Nej, og det har man, og det er typisk, snakker vi jo også tit om, at når man mestre, og når man ligger nummer 1 og sådan noget, så er det som om alle de der små, du ser Tottenham tidligere på sæsonen med Liverpool, alle de der små marginaler, de hopper skulle lige pludselig med en, og sådan fuldstændig. Noget. Det er det samme, det er også de hold, der scorer i overtiden. Og
Det er bare, det handler sgu bare i sidste ende, det handler sgu bare om troen på tingene, og så have tur i den. Og lige pt. Der har United det ikke. Nej, det vil være Igen svært er, at sige. man kan så sige, at nu har jeg kigget på deres kampprogram det næste stykke tid, og ja, lige nu trækker jeg vejret, for jeg ikke skal være United-fan, fordi at det kan ikke nok med, at det er højst sandsynligt exit af Champions League. Hvis de er meget uheldige, så ligner det også et exit af Europa League. Det kan faktisk ende med at blive nummer 4. Mm. De skal gøre deres arbejde færdigt mod Galatasaray. Okay, fair nok. Så har de egentlig styr på deres, fordi jeg nægter at tro på, at der er point mod Bayern, og jeg nægter at tro, ja, og så har de egentlig afgjort, hvis Bayern de får 3 mod FCK, så er United nok til Europa med 3 point, fordi ellers så kan det ikke lade sig gøre pointmæssigt. Det er hvem der vinder Gala af FCK. Men jeg har svært ved at tro, at de går videre for Champions League. At de rører Europa League har jeg nemmere ved at se, men jeg har svært ved at se, at de går videre for Champions League. Så skal der gå meget, meget deres vej. Ja, rigtig, rigtig meget. Ja, altså, jeg er faktisk lidt skuffet over deres tifo. FCK. Hvorfor over Tifoen? Ja. Sindssygt fed Tifo. Fordi det er rigtig, rigtig mærkeligt at slukke lyset på stadion for at lave en tifo. Og det har jeg også set flere skrive, at det har været en rigtig mærkelig oplevelse. At man slukker lyset på stadion for at lave en tifo. Som der så ikke sker specielt meget ved. Som de egentlig bare kunne have sat op i lyset. I stedet for at slukke lyset. Og så bare rulle det røde gardin ind over med fans eller whatever. Og så trække det fra igen. Og så var selve tifoen der. Det var helt unødvendigt. Fed Tifo. Når det så er sagt, så husk, der kan lov, FCK vinder til sidst. Badachi, FM, kongen, gammel. Det største mål i hans meget, meget unge fodboldkarriere. 1-0 på Aalborg Portland Park er selvfølgelig også et stort mål. Ja, det topper det. Jeg tror, det er den gruppe, jeg kommer til at følge mest med i Champions League fremover. Det vil egentlig nok være Den gruppen. Dortmund, PSG, Ja, præcis. Milan, Newcastle. Den gruppen, ja. Fordi det ser virkelig spændende ud, hvem der går videre. Med 2 kampe tilbage. De har jo 4, 5, 6, 7 point. Ja. Og alle kan slå alle i den gruppe, som det ser ud lige nu. Og jeg håber personligt, Dortmund de går videre. Fordi der var jeg i weekenden. Og det er simpelthen en stemning, man ikke kan gå glip af. Ja, du var nede på away-tour dernede, eller ja, away home. Hvordan var det? Home away. Det var Home away. fantastisk. Det var lidt træls, de tabte 4-0. For jeg gad virkelig gerne have oplevet, hvordan det var at høre dem score på Signal Iduna Park. Og den gule mur, den bare gik amok. Men sådan blev det ikke. De var bagud 2-0 efter 8 minutter. Det blev sgu endnu en gang en Harry Kane masterclass. Det var simpelthen vanvittigt. I der klassikere, så det er sgu ærgerligt. Jeg så også et quote fra, jeg ved ikke om det var bare et meme, eller om det var noget, der rent faktisk nogen, der har sagt. Det var noget med, der var nogen fra Dortmund, der skulle have sagt sådan, det er ikke et rivalry, når vi ved, at vi får tæsk hver gang. Så, men Det er jo Det var- selvindsigt. det var fedt at være nede og opleve Dortmund og deres fans og stadion i det hele taget. Hvor man er vant til at sidde på Aalborg Portland Park, hvor der er udsolgt med 6.500 tilskuere, og så være nede i Dortmund, hvor der er 81.325, eller hvad fanden det var, og det er ikke udsolgt. Så det var fedt. Ja, dejligt, du har oplevet en fodboldtur. Nå, lad os for Mikkel Gadegaards skyld, lad os nu lige lade FCK og United-kampen ligge. Og så lad os gå videre til denne uges vanvittigt fede Premier League-runde. Vi starter med nok op i mit neutrale hoved ugens anden fedeste kamp.
Og nu tager jeg lige City og Chelsea. Wolves, Tottenham. Og det er min. simpelthen af den grund, at Tottenham, de er faktisk mod skide lige om lidt. De mangler Romero, som fik direkte rødt kort mod Chelsea. Endnu en, jeg ved ikke, om jeg vil kalde det en kontroversiel situation. Han skulle have haft rødt kort 10 minutter inden, fordi han sparkede en, men det fik han ikke. Så fair nok, han har rødt kort, og 3 game weeks selvfølgelig i straffebogen til ham. Så har vi James Maddison, som er Anke, jeg kan ikke huske hans efternavn, Mongol, han simpelthen har rullet ud i gang til efter nytår. Væk med ham. Vi er sæsonens bedste spiller indtil videre i Premier League. Væk med ham. Så har vi Van der Ven. Har været vanvittigt stærk ved siden af Romero. Væk med ham. Det er også, ligner også 2 måneder skade til ham. Så det er lige, jeg vil lige sige, det er top 3 ud af de 5 bedste Tottenham-spillere den her sæson. Der er enten på skades eller karantænelisten. Så det er jo meget, meget svært, hvordan man lige skal rejse sig for det. Og derfor tror jeg også, at de er på udebane. Ja, derfor tror jeg også, at Wolves, de napper sgu et enkelt point i morgen. På hjemmebane. Jeg tror, Luton Town får det svært på Old Trafford. Det er ikke lige den kamp, vi snakker om, vel? Jeg tror, de er sultne. Det er jo ikke den kamp, vi snakker om. Nu snakker vi lige om... Tottenham, om de er skadet eller ej, de jo slår Wolverhampton stinker. Ja, jeg siger Tottenham, så De har Juan Minson. Ja. Han er god. Og så stopper det nærmest der. Bissouma har Pierre selvfølgelig også Emil været god. Højbjerg. Ja. Jeg kan godt se ham som kreativ 10'er i Tottenham. Altså Pierre Emil. Han skal, må egentlig han skal spille midterforsvar i morgen. Det er jo godt, hvad? Hvor gammel er Pierre Emil? Ham og Eric Dyer. Det kunne godt tænkes. Det kunne godt tænkes. Eller går han med Emerson? Hvem ved? Det får vi se i morgen. Ja. Nå, lad os gå videre til en kamp, Arsenal Burnley. Nej, nu møder Luton United jo hinanden i 2. Søde børn. Det glæder vi os til. Og det er på Theater of Nightmares. Theater of Dreams, det er nemlig rigtigt. The Library, som jeg kalder det. Luton Town, de får det svært. Det tror jeg ikke. Det tror jeg, de gør. For Luton Town får det svært mod alle undtagen Liverpool. Fordi Liverpool kan ikke spille fodbold. Ikke. United, de er... Jeg vundet over Everton. United er sultne. Merseyside er orange. Ja. Rasmus Højlund, 2 i parken. Kurs Gråd 3 var også tæt på. Går 0 i morgen. Nej, har stadig, nu ser jeg lige noget, har stadig sit første Premier League mål til gode. Det kan godt være, men han er topscorer i Champions League. Nu snakker vi Premier. Det er ligegyldigt. Han scorer det første i morgen. Nu siger jeg det. Og I hører det her først. Garnacho starter ind. Har gjort det skide godt, både offensivt og defensivt. Han kæmpede som en gris i parken. Det kan godt være, at Karma ramte ham til sidst, fordi han tyssede på dem. Rashford, han laver ikke noget dumt i morgen. Og Scott McTominay, han fortsætter sammen med Eriksen. Og Bruno, han skal også bare fortsætte, hvor han plejer. Nu må vi så se, hvad fanden vi gør i morgen i midterforsvaret. Jeg håber lidt, at Johnny Evans han er skadesfri igen, for jeg håber virkelig ikke, hvad Rand starter. Han er godt nok ikke. Noget helt andet er så, at mit had til Bruno Fernandes er jo utrolig stort. Det er lige før, at Garnacho han er begyndt at lege lærling og begyndt at selv bygge sig op. Men simpelthen på et FCK-stadion i Danmark, som en af de største klubber i England, så vælger man at synes modstanderens fans med 20 minutter igen, når man fører med 1 mål på et straffespark, vil have mærket. At Karma så rammer ham i røven, han skal sidde og græde ind på banen bagefter, det kan sgu kun få mig til at smile en lille smule. Fordi hold kæft, og han har ingenting at have det i. Overhovedet ikke. Det har været noget andet, hvis det her. Ikke godt. Nej, for det første så spiller han ikke godt, for det andet så er han simpelthen overhyped. Jeg kan simpelthen ikke se det. Ja, han har fart, okay, og så stopper vi også der. Der er ikke, det er ikke ligesom Mason Greenwood i gode gamle dage, fordi der var noget output bag al kokkigheden. Det her, det synes jeg bare, at det er fordi, at der er simpelthen mangel på bedre. Anthony har skuffet Pravt. Sancho er i problemer med Ten Hag, eller så havde Garnacho sgu ikke været i nærheden af den startelver. Hverken som indskifter eller som starter. Spilleren, han skal bare holde sig væk. Der er mangel på bedre i Manchester United, og det lever Garnacho fint under lige nu. Hvis jeg må knytte en kommentar til kampen i morgen.
mellem Manchester United og Luton, så tror jeg, at Luton kommer til at få det svært, ja, men de kommer ikke til at få 0 point. Og det er fordi Thomas Kaminski, han spiller mindst lige så godt, som han gjorde mod Liverpool. Og så kører man et par kontras, og så står der 1-0, 2-0, 3-0, 1-3, 2-3. Og så vinder man, eller står man uafgjort 3-3. Så må man se, hvor den ender der. Det er godt, du har sat den i orden, Tobias. Så Luton kommer foran 3-0. Ja. Ja. Du skal bare lige være sikker. De kommer i hvert fald foran. Ja. Hvor meget kan jeg sige? Jamen, det lyder spændende. Jeg glæder mig da til at følge et par kampe i Premier League i morgen. Ja, altså når Bruno Fernandes han sidder og græder ude på en trappe i parken, så kan alt ske. Så er man selvfølgelig også nødt til at kigge ind og se, om moralen den er ved at knække. Op i mit hoved er han jo stadigvæk den forkerte Premier kaptajn. Leagues værste anfører. Ja. Og så er det også sagt på en pæn måde. Ja. Jeg Men, ved ikke, jeg hvis ved faktisk ikke, om du er enig i det der, eller om du synes simpelthen, at han er kaptajn værdigt, når du kigger rundt på de andre Premier League-klubbers kaptajner. Jeg kan ikke se, om det ellers skal være kaptajn i Manchester United. Det kan jeg heller ikke. Luke Shaw, men han er skadet. Så. Der er ikke så meget at sige. Jo, han er en flæber, men jeg elsker ham alligevel. Jeg synes bare, når jeg kigger ned at resten af klubberne, taget Luton i undtagelse, fordi dem fatter ikke en skid af, hvad de overhovedet laver i Premier League. Så synes jeg jo klart, at han er den dårligste leder på en fodboldbane. Når det ikke går godt for ham selv, så sviner han hans holdkammerater, slår op i banen. Der er ingen løbevillighed, der er ingen fight, der er ingen... Det eneste, når han så endelig kommer med en raseriudbrud, hvor han laver frispark, så er det ikke på grund af forseelsen, han får frispark, så er det fordi han brokker sig til dommeren bagefter. Og det får man altså ikke særlig meget respekt af holdkammeraterne. Ja. Nu vil jeg gerne lige spørge dig om en ting. Ja. Hvis du ikke forstår, hvad Luton laver i Premier League, ja. Har du så kigget på Bournemouth? Det er god fodbold. Og Sheffield. Burnley spiller rigtig god fodbold. Det er 4 point. Minus 19 i målscore. God fodbold. Håbløst dårlig. God fodbold. Pinering. Ja, jamen okay, men altså... Sheffield. Ja. Den der Premier League, den er trukket alt for langt ud allerede. Frederik, han skal snart til at sige noget igen. Det er synd for Frederik. Nej, vi er slet ikke færdige. Masser af dårlige kampe. Crystal Palace Everton dårligt. Bournemouth Newcastle dårligt. Sådan der er rigtig mange midterkampe i den her uge. Helt vildt kedelig fodbold. Det har jeg ikke til. Man kan næsten ved, hvad der sker. Ja. Nå, vi skal lige, lad os lige runde Liverpool-Brentford. Liverpool har tabt to win og to lose og to cry. I don't know, men de er kraftedeme ringe. Pivdårligt mod Luton, pivdårligt mod... Toulouse. Toulouse, ja. McAllister, han er i karantæne. Hvem man skal spille 6'er? Starter han med Trent derinde og spiller Gomez på højre bak, eller spiller han godt nok med Endo, som var pivringe mod Toulouse? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om jeg glæder mig, eller om jeg er skræmt. Så lad os nu bare håbe, at Liverpool vinder 1-0, og så er det... Lad os nu håbe på, at Mathias Jensen han gør det onde igen. Ja, nu går han. Som han også gjorde på Old, men der blev vi reddet af en skotte. Lad os håbe på, at Mathias Jensen igen gør det onde på Anfield. Knytter lige en kommentar til Liverpool. Denne uges absolut bedste historie for Premier League, at Luis Diaz' far er blevet begivet fra hans kidnapning. Så det synes jeg, vi alle sammen skal være glade for. Rundens kamp. Ja, men det er jo stadigvæk denne uges nyhed. Ja. Rundens kamp sker jo så desværre den sene kamp søndag aften. Det er løgn. Skal jeg klokken 4 i morgen? Jeg bilde mig ind, Luton United er rundt. Nå, det er lige meget. Min rundens kamp. Chelsea. Manchester City. På The Bridge. Manchester Shake. Chelsea, det vinder meget, meget kontroversielt 4-1 over Tottenham, efter dommeren han vælger at give Chelsea sejren. God stil af ham. Anke, han spiller simpelthen med offside-linje på 77 meter. Chelsea var pivdårlige, så Manchester City sejr. Ja, Chelsea taber nok 3-4-0. Altså, for at være ærlig, de er kraftigt dårlige.
Ja. Selvom de er på hjemmebane, og de aldrig rigtig plejer for store tæsk på hjemmebane, så ser det ikke godt ud for dem. Det gør det ikke. Altså City skal nok vinde. Ja, Ingen tvivl. jeg vil gerne predikte, at Julian Alvarez han scorer 2. Medmindre at 2-2. Doku starter ind Og sammen med Doku han Jackie Boy. scorer 1 og laver en assist. Og hans hype slut, og stop. Det kan ikke klare, hvis Doku han skal spille over for Tsimikas. Altså, seriøst. Jeg ved ikke, hvad der er værst, om han skal spille over for Tsimikas eller Trent. Jeg ved ikke, der er ingen af dem, der kan finde ud af det gå op. Nej, præcis. Så det mindste, så kan Trent finde noget af fodbold. Ja, det er Liverpool burde nærmest spille med 5 mands. Så wingbacks. Inverted wingbacks faktisk. Så det Ja. er vinde på midten. Inverted wingbacks, det ved jeg ikke godt. det er jo godt at få den vendt, den kamp, selvom den overhovedet ikke bliver spændende, tror jeg. Skal jeg næste? Hvad har vi så Frederik, vi skal have På, Frederik ind nu. på Frederik, han dagsordenen? er Jamen, sagt alt for lidt. Frederik, han Han er er godt alt for stille. Jamen altså, Ja. det næste, det er jo så ugens Top 5. Ja, og Kæft. der Der kan jeg mærke, det bliver meget, der bliver jeg sur lige om lidt, og meget. Nej, prøv nu at høre, der bliver lined op til den fantastiske, mest vigtige top 5 i verdenshistorien, i hvert fald Danmarks historie. Top 5 chips. Top 5 chips. Star Wars film. Nå, du ikke det, vi snakker. Ej, top 5 chips. Altså, Så 5 chips og det er poser. uden, ja, det er uden dip. Altså, det vil sige, Uden dippers. Det er bare... uden dip også. Og der tænker jeg, Uden dippers. hvem vil have æren af at starte? Og... Det synes jeg, du skal, for du har Jeg virkelig synes, ikke du sagt starter. noget i lang tid. Nå, okay. Jamen, Også fordi, så tænker jeg, at Jeppes frustrationer kommer lidt ud nu, og så går de helt amok, når jeg kommer til. okay, jamen, jeg tænker at køre lidt stilen fra sidste episode, så jeg har lavet en honorable mention først med 3 styks, 3 poser. det har jeg fandme ikke gjort. Ej, det er også... Ej, drop lige din honorable mentions. Altså, Det er chips for helvede. Der er lige en, jeg vil Så nævne. nævn en. Det er Tafels Chicken Pommes. Nøj, var den god. Altså frød. Tafels tips pommes. Tafels Chicken. Chicken Pommes. Okay. Prøv lige Chicken vent. Pommes. Jeg har fundet på en honorable mention. okay, jamen, så jeg starter med top 5 så. Okay, så har jeg en honorable mentions. Okay. Nummer Kom 5. på en. Tafels Chili Bearnaise. Øj, en Åh, banger. fedt. Altså, den kan bare noget. Det er bare, det er Tafels bedste pose. Og jeg håber hver uge... Kæmpe Ja, uenig. det er der jo Ej, nogen, der Kæmpe synes. uenig. Kæmpe uenig. Prøv, jeg håber hver uge, at jeg vinder i NFL-shows lodtrækning om en kasse taffelchips, og jeg bare får en helt kasse chili Bro, bearnaise. same! Shit, men det er vel sammen hver uge, jeg ved aldrig. Nej, lige præcis. Der har været et par gange med os lidt, og det er, og så sådan, så siger de Aarhus, og så siger de, ja, det er mig, eller det var det så ikke. Pis. Nå. Jamen, nummer 4, det er, jeg ved ikke om den er kontroversiel, men jeg synes altså, det er en god vinder at have med. Solid valg, en god pose. Ostepops, den er... Nej. Den er ikke, den er ikke for, Nej. jo. Enig, Frederik. Den er ikke for alle, og Øj. den er ikke til alle aftener, og den er ikke 2 poser i streg. Men altså lige en gang imellem. Den er ikke engang en pose, den er ikke engang en halv pose, den er ikke engang en kvart pose. Lige en gang imellem, så er der altså sådan en ondelig at fyre sådan en pose pops der. Det synes jeg godt, man kan. Enig med pops. Ostepops, det er virkelig... Ej, det er Men nasty. problemet er, at det sætter sig i tænderne, det sætter sig på fingrene, men der ved jeg en af vores... Det er over det hele, mand. Der ved jeg en af vores gode kammerater, han har fundet på at bruge spispinden, så det tænker jeg, det prøver jeg at implementere næste gang, jeg Ja. kommer en pose Eller en pops. gaffel. Men han er virkelig også tyk. Frederik, kom så videre. Ja. Ja. Til det der. Nummer 3, det er snack chips med sour cream. Det den er What? det er altså Den er solid ikke valg. engang på min, den er ikke engang i nærheden af min top 5. Det synes jeg er altså et solidt valg. Den Den er bare god. er lige variation til snacken. Jeg har en pose over i min skuffe lige nu. Nummer 2, det er en pose, der ikke bliver solgt i Danmark, men det er, hver gang jeg har været i USA, så er det en Target. Fyre lige sådan 2 rammer Cheetos. Gatorade. 2 rammer Gatorade, og så fyre en ordentlig stor XXL pose Cool Ranch Doritos. Nøj, hvor er den god. Altså, hold nu ferie. Det er den eneste rigtige Doritos pose. Og den Ja, det er i hvert fald ikke taffel, hvis jeg skaffer som sponsor, kan jeg høre. Ej, det bliver det nok ikke. Men hold kæft, den er god. Jeg glæder mig til, når jeg skal over igen og bare fylde munden med Cool Ranch chips. Nå, nummer 1. Der kan kun være en nummer 1. Det er da lige et spørgsmål. Snack chips Den original. der, nu stiller jeg lige et spørgsmål. Den der Cool Range, den har vi sgu da også herhjemme i Danmark.
Ikke den her variation, jeg tror kun den bedste. Ej, Så hedder den. Vi har American Range. Ja, Nå, i okay, Danmark, ja. så skal det de smager, ja, det smager ikke helt det samme. Den er lidt bedre derovre. Nej, Men nummer Ja, 1, selvfølgelig. Snack Chips Original. Det er den eneste Oh rigtige chip, my der skal God. ligge deroppe. Og det er med dip, det er uden dip. Det er den bedste chip på markedet. No cap. Og der ligger det bliver en meget, meget lang aften. og der lægger jeg mit hæfte ned, og så lader jeg den gå videre til dig, Tobias. Jeg vil gerne høre din mening nu. Nej, vi starter med Jeppe. Og skal Jeppe have lov til at gøre Nej, jeg er sidst. Jeg går sidst. Jeg skal nok tage den, så lad nu kommer være med at være så. Nå, men nu har vi jo sådan de der honorable mentions, som vi sagde, vi lige skal have med. Jeg bliver simpelthen nødt til at nævne originale Doritos. Fair. God chip. Altså, den kunne ikke lige snige sig ind, men... Hold kæft, de smager godt. Og lige snart man har taget en, så ryger de ned som blødt smør. Altså, shit, de er frøderen. Men den slår jo ikke min top 5. På en 5. plads. Ja, der er nok nogen, der kommer efter mig nu. Altså, det ved jeg ikke. På en 5. plads, der har jeg jo en, jeg synes, der er bedre end chili bearnaise, og det er jo Tafels karamelliserede rødløgchips. De er også gode. De er gode. De er sygt gode. Ja, meget gode. Fantastisk chips, dejlige, rødløg føler man nærmest der, lækkert. Nå. Det er lidt. Jeg kan godt forstå dig. Nummer 4, det er jo en ny smag, som faktisk ikke så lang tid siden, den kom på markedet. Nej. Det er jo Kims Cancun taco krydderi chips. Ja, det er altså god pose. Altså, smagen af tacos på chips. Hold Hold det i top 5. kæft, det er godt. Kæft, mand. Jeg drikker lige en tår booster. Jeg tager lige en tår, Jeppe. Jeg vidste, du ville fume fuldstændig på min top 5. Nu fumer du nok endnu mere. Hvis du har havsalt i din top 5, ikke? Total. Nummer 3. Kims Plain Havsalt Chips. Ja, det vidste jeg. Dem eller deres Crunch Cut, for de minder lidt om hinanden. Så det er jo havsalt begge to, og bare om det er den klassiske Kims chips, som man kalder den, eller Crunch Cutten. Men havsalt og Kims havsalt, de er så godt. Med eller uden dip. Det er den bedste tømmermændskur, du kan få. Det er sådan en pose havsalt. Og så en rød cola. Jeg prøver lige at trække vejret lidt. De næste to, de minder lidt om hinanden. Men i forhold til Frederik, så er de altså de klassiske snack chips, der kom på en anden plads. Wow. Og snack chips med sour cream and onion, der kom på en første plads. Okay. Altså sour cream and onions Kim snack chips for mig er jo chipsen. Det er den bedste chips der er. Den kan bruges til alt. Den kan bruges til alle begivenheder, stemninger. Den er der bare, og den går lige i hjertet. Fedt. Fed top 5. Niels? Altså, karamelliseret rødløg, synes jeg, for resten, det ved jeg ikke. Altså, honorable mentions, der havde jeg den der taco-ting. Jeg aner ikke, hvad den hedder, men jeg smagte den. Kakun Taco hedder den bare. Ja, det er den. Har den faktisk lige her. Den smager jo faktisk rigtig godt. Men har jeg ikke at sige. Det smager aftensmad. Nummer 5, det er Kim Snack Chips Sour Cream. Jeg var lige ved at blive en gang i top 5. Jesus. Jeg spiser egentlig kun... Jeg tror egentlig kun, jeg spiser en af den chipsbrus, jeg har her på, men de andre, dem har jeg smagt sådan lidt. Så den ligger nummer 5, fordi det er snack chips, og snack chips, det er goated. Det er goated. Nummer 4, det er helt normale franske kartofler. Okay. Og... Og jeg ved ikke hvorfor, men jeg elsker bare... Der er et eller andet over dem, hvor jeg sidder og spiser en pose, så er det bare sådan... Så kommer den bare ind, og så er det bare godt. Altså skal man have saltchips, så skal man også have de originale franske kartofler over havsalt. Det smager simpelthen, altså det er bare godt. Simpelthen. Og nummer 3, den tror jeg ikke bliver nævnt på... Den er ikke blevet nævnt endnu, og den bliver nok heller ikke nævnt. Og det er nok heller ikke specielt mange i Danmark, der nævner den. Det er Tafels Hot Tomato Fries. Okay. Og det er fordi, der er virkelig ufattelig mange af dem i posen. Og når man har spist en hel pose i træk,
uden at slikke sig om fingrene. Så kan man slikke sig om fingrene. Og så er det bare virkelig meget krydderi, der kommer ind. Og det smager bare fantastisk. Det er simpelthen en fantastisk chips. Det må jeg bare sige. Fuck. Og nummer 2. Hashtag taffelspons. Det er taffels chili banæs. Ja, tak. Ja. Fordi den simpelthen bare er god. Der er simpelthen ikke, Den er bare noget at diskutere. Den er bare god. Og nummer 1. Kims snack. Det er Snack. Kims snack chips. Ja, Ja, tak. selvfølgelig. Og det er fordi det er en goated chips. Og hvis jeg kunne, så havde jeg spist 10 poser af dem om dagen. Men så bliver jeg simpelthen for tyk. Og så ligner du Benjamin. Ja, og det er med dip, uden dip, brun sovs, uden brun sovs, banæssovs. Jeg tror, jeg kunne spise den med alt til. Om det så var ketchup på, så havde jeg også spist den. Ej. Fordi det smager bare godt. Om der er meget krydderi på, eller lidt krydderi på, man skal nok finde en måde at nyde den på, fordi det er simpelthen bare fantastisk. Og så er de også sjove at lege med, fordi hvis man lige bider en stor bid af, sådan at linjerne, de går lodret, så kan man sidde sådan og lege med dem, hvor man lige tager en lille bid af i gangen, og så bare, det går med mad. Det På er højeste med. plan. Det er faktisk en god det er faktisk Michelin-stjerne værdigt. På den Det er body det. Simpelthen. Altså fordelen er også, de er jo shaped som en skål, så det er altså perfekt dip Perfekt til skovler. dip. Det er sådan en rigtig skål, Ja. bare. Og hvis man taber en ned i dem, så er den nemlig at diske op, og så får man dobbelt dip. Ja. Og dobbelt chips. Det er win-win. Win. Med win på. Og så er der altså heller ikke noget bedre end sådan en snack chip, der bare har fået ekstra meget krydder på. Du bare ser på Når man putter sådan ind i munden og bare lige slikker krydderiet af, altså. Jamen, Det er bedre end porno. Det er bedre end porno. Du er klar, Jeppe? I hørte det her først. Niels han siger det simpelthen, det er bedre. Det er bedst. Det er bedre. Det er bedre end sex. Så det vil sige, nu skal jeg lige have noget, hvor I har alle sammen snack original på i jeres top 5. Ja. Ja. Frederik havde den på hvad? Vi har den faktisk, vi har faktisk dem alle tre, vi har faktisk den original i top 3 begge alle sammen. Ja, både Niels og jeg havde den i top 1. Altså, Ja, jeg havde den som nummer 2. Jeg har jo 3 honorable mentions, fordi jeg fandt jo hurtigt ud af, hvor meget jeg egentlig spiser chips. Jeg spiser kan man meget godt chips til folk. Ja, det kan man. Altså, typ seriøst. Jeg prefer chips over alt andet i den her verden, så jeg spiser mange chips. Så derfor er det her også lidt weird. Jeg har 3 honorable mentions, fordi jeg er en stor fyr. Det synes jeg, det er fair. Jeg har ostepops. ja. Det skal sgu være snasket, når man spiser chips. Sådan er livet. Det smager godt. Det smager også godt i favoritmix. Det smager godt i alt. Slut. Pops, vanvittigt. Så har jeg Lay's Barbecue. Lidt skuffet over, at der faktisk ikke er andre, der har den. Jeg hader Lay's. Den eneste chip, hvor jeg har det sådan fra Lay's, at hvis jeg får en ind i munden, så er der ikke en pose mere bagefter. Det er sgu lækkert. Så har jeg Snacks original. Det er Honorable sygt. mention. Det er sygt. Kommer sgu ikke ind i top 5, det gør den sgu ikke. Og der ved jeg godt, der kan jeg godt mærke, Jeg synes, vi skal have en udskiftning her. Jeg synes, vi skal være til frem, og der er det kun 3, der er i podcasten. Der kan jeg godt mærke, at der begynder at blive åndet lidt i Beklager til alle jer, der nakken, og kunne det er lide jeg ked af. Jeppe, men Det er jeg sgu ked af. han er ikke Men, med næste uge. Den rører sgu ikke ind i min top 5, og det gør den ikke af den simple grund, at det ikke engang er den bedste snackchip. Godt så. Wow. Meget uenig. Rigtig meget uenig. Nummer 5. Jeg synes, det at vi er- skal høre flere Jeppe. Vi skal ikke lige høre top 5 eller hvad? Kom med den hjem. Du må gerne. Nummer 5, det er Pringles med Texas Barbecue. Og Pringles med, wow. Okay. Pringles Texas Barbecue. Du sviner snackchips, og så er du Pringles. Virkelig, virkelig, Shit, en taber. Hold da virkelig op. en god chip. Jonas Schäfter, han ved, hvad jeg snakker om. Shout out. Pringles Texas Barbecue, god chip, undervurderet chip. En chip, der var blevet fjernet af markedet i 2 måneder, og så fandt de ud af, at det kunne sgu gå og leve uden. Så den bragte de sgu tilbage. Fornuftigt af dem. Nummer 4. Taffelspons. Vi kører sgu en chili banæs. Ja, tak. Altså en god chip. Hvis I hører det her, så bare lige... Specielt god chip, når man har tømmermænd, fordi så får man lige en lille smule chili også. Ja. Så sveder man lige det sidste øl ud. Smart. Nummer 3. Kim Snack Chip Sour Cream and Onion. Det er vildt, du har den over den originale. Altså. Jeg er sgu en sour cream fyr, og jeg synes sgu det er lækkert. Så det er sgu nice. Det får sgu en solid videre. 3. plads. God til dip og uden dip. God skål. God skål. Videre. Nå,
Jamen, nu går vi jo ind i noget kontroversielt her. Fordi at min nummer 2, det er jo en blanding af 2 mærker. Okay. Men det er fordi, at begge chips, de smager identiske. Og det er med samme smag. Jeg har en blanding af Kims og Tims. Chips chips. Jeg har en blanding af Kims og Taffel chips med spare ribs smag. Med Det spil. er kraftedme en god chip. Til jer, der aldrig har fået Kims eller Taffelchip med spare rib, det er kraftedme en god chip. Hvor sælger de dem hen? For den Det har er, jeg sgu faktisk ikke sådan smagt noget før. det er sgu sådan noget limited edition, hvor der kommer en gang om måneden i et år. Og sidst jeg købte 14 poser, og der gik der 2 måneder, så var jeg fucked. Du kan google det, Frederik, hvis det er. Ja, det skal jeg gøre. Når jeg lige sidder og scroller chips igennem. Shoutout til Kim's Snack Chips med kylling. Den er også bedre end originalen. Ej, den er bare klam. Spare ribs chips. Hvis de var tilgængelige hele året rundt, havde de lagt nummer 1. Det er de ikke. Det er jo træls. Min nummer 1. Bedste chip i verden. Den eneste chip, jeg kan spise 4 poser om dagen. Uden tvivl. Den bedste chip, der nogensinde er lavet. Havsalt. Hands fucking down. No question about it. Ikke engang tæt på. Alt jeres er lort. Der er ingen af jer, der er den i top 5. Der er ingen af jer, der har den i Hollowborn Mentions. Det er Kim's Sour Cream and Onion. Slut. Jamen altså, det er ikke fordi, Der er det intet andet tæt på. Der er intet andet tæt på. Nej, der er intet andet tæt på. Det er slut. Det er slut. Den Jeg slutter kunne godt lide simpelthen. den, da jeg var 10. Men, Præcis. Altså, den er god, jo. Det er den. Men altså, Det er ligesom... men den, nej, alle laver sour cream spray. Du kan få dem nede i Rema med sour cream spray til 8 kroner posen. Bro, Nej. sour cream and onion, det stinker bare. Prøv her. Det er Prøv så at- Sur creme og løg. Prøv her. Det er ligesom når du finder dit første fodboldhold, du skal holde med. Det er jo fucking lykken. Det her, Sour Cream and Onion Kims er jo mit idol. Det er dit Altså, idol. Det var min fremtidsplaner, da jeg var lille. Det var også at spise Sour Cream and Onion. Ja, Det var at spise dig fed i sour cream and onion. Ja, og det lykkedes rimelig godt. det er du faktisk lykkes ret godt med. Frederik Nørgaard. Sour Cream and Onion Kims, og jeg kan simpelthen ikke forstå, at der ikke er nogen af jer, der er på. God chip. Nej. Jamen altså, på den synes jeg, det var den spændende top 5. Det kan godt høre, det er Jeppe, der er udstikkeren her, men Sorry. fred være Det er med også det. mig, der spiser flest chips. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Det er Lidt forskellige. Nej, det er mig, der spiser flest chips. Mange Ja, chips er jeg du er ikke rigtig skab meget lige nu, Jeppe, egentlig. Hvis broen hun ikke lå og sov. Sidst jeg tælte, der havde jeg 33 poser. 33 poser? Ja. Hvor meget kører du hjem ad gangen? Jeg har jo 2 af de der bread rollers, der ligger under sengen. Du siger mig ikke, de er fyldt op af. Jo, du så mig selv købe 3 poser en anden dag, der var tilbud. Ja, det er rigtigt. Forresten så er 2 af poserne væk. For helvede. Ja. Ej, det er faktisk ikke rigtigt. Der ligger lige en bundslat af sour cream and onion. Den åbner jeg sgu lige. Jamen det kan godt være, det er bare også andre, der er rookies. Vi vil bare have det taffelspons der. Eller kipspons, for vi skal bare have noget spons. Til gengæld, så synes jeg, at til næste gang, vi skal diskutere noget, så skal vi diskutere, hvilket chipsmærke, der er bedst. Okay, ja. Ims. Ej, lad os lige gemme det til, Det er en til diskussion, det er en diskussion til en anden gang, synes jeg. Taffel, hvis vi er med, så synes jeg virkelig, I er bedst, fordi at I laver nogle rigtig mange forskellige smage og en masse gode chips. Så sponsorer os. Tak. Eftersom du har siddet og vinet dem til med dit snackchips. Til gengæld skal jeg lige rette mig selv i at kalde Kims spare ribs. Det hedder ikke bare Kims spare ribs. Nu læser jeg det lige op, hvad det hedder. Det var Kims VIP chips, og det var med cheddar, bacon, spare ribs og barbecue smag. Men lige på den note, kan vi så ikke lige snakke om udgået Kims, eller bare generelt chips, som man savner? Fordi jeg synes, jeg husker, kan I huske, de lavede de der meme chips tilbage i 2015-14, hvad fanden det var? De har lige lavet en banæs chip i snack, Ja. hvilket også er sindssygt. Den har jeg jo glemt, fordi ellers så havde den ligget noget langt. Snack original engang var min honorable mentions. Fair. Kræfter med en dårlig chip egentlig. Kan I huske de der meme chips? Det havde de i den her chili snack chips her. Den savner jeg hak med.
du nåede lige at brænde i ganen, når du sådan fik dykket dig godt ned i posen. Det savner jeg med. Jeg elsker sådan nogle stærke chips. Men jeg ved ikke, om der er nogen Jeg har andre. det. Hvad siger du? Jeg kan simpelthen bare ikke forstå, hvorfor man ikke kan få Sparrows chips hele året rundt. Det er et godt spørgsmål, egentlig. Altså, Tafel, explain to me, please. Jamen, det er jo sjovt, fordi at så er der sådan nogen som, er det ikke Lay's, der laver de her Heinz ketchup chips? Altså dem kan du få hele året, men der er ikke, altså de smager lige lort hele året rundt. Det er klart. Det værste er, jeg tror faktisk dybt seriøst, at de sælger fucking mange af de der ketchup-poser til børn. Jamen sikkert, og jeg synes... Altså nu snakker jeg erfaring fra mit arbejde, og de der børn, der de snakker kraftigt med igen om, når de skal have chips, så skal de have fucking ketchup-chips. Jamen altså prøv, det er jo egentlig sjovt, fordi du når lige at spise 1-2, hvor du tænker, hvad er det her? Og så sidder med en pose, så lige pludselig så, føj, hvor er det ulækkert. Altså, jeg ved ikke, hvorfor man bliver ved med at købe dem, når man nu endelig gør. Altså, Noget helt andet er, at vi skal jo selvfølgelig lige huske at fortælle deltagerne om, at... eller det er noget, jeg lige finder på nu. Vi skal jo alle sammen have købt en julekalender inden den 1. december. skal vi købe en julekalender? Vi skal ikke fortælle hinanden, hvilken julekalender vi køber. Vi køber en julekalender, og så 1. december, så sætter vi os ned, optager en podcast, og så snakker vi om, hvilken julekalender vi har købt. Og Jeg så har når en julekalender. december, du skal ikke fortælle mig, hvilken julekalender. Nej, jeg har en julekalender. Så når at vi er slutningen af december, så kan vi så sådan vurdere vores julekalender, om det er noget, vi vil anbefale til folk. Det synes jeg faktisk er en rigtig god idé der, Jeppe. Det synes jeg er en rigtig god idé. Jeg får lavet en hjemmelavet en Fordi det gider vi simpelthen ikke høre på dig og din af kæreste. konen. Jeg fandt jo simpelthen ud af den anden dag, at man stadigvæk kunne købe en julekalender til en 10'er. Ja. Det synes jeg, det er sygt. Ja. Og jeg har lige læst på Twitter af Central Goals, de lige har skrevet, Manchester City wants to sign Reece James as Kyle Walkers successor. Det har jeg ikke lyst til at se. Så, Jeg skulle da skade det lige ved lille tiden. Nå. Men jamen, på den note, så lad os notere det ned til 1. december, så lad os få købt det inden da. Nu har jeg faktisk et spørgsmål, som jeg kom til at tænke på. Ja. Nej. Efterfølgende, at jeg var i Dortmund, som var på min bucket list over ting, jeg gerne ville prøve at opnå, for jeg gik herfra. Opleve. Tak. Ja, oplev. Ikke op nu. Lær at køre bil ordentligt, hvis du er oplevet. Og så kan man til at tænke på, Jeppe, du har ikke kørekort. hvad er den Joran. største sportsoplevelse, som I godt kunne tænke jer at komme ind og se? Baltimore Ravens i Super Bowl-finalen. I Baltimore. Jeg skulle lige til at sige det samme, altså en Patriots Super Bowl. Det går nok langt væk lige nu, men altså, også bare måske bare en Super Bowl, altså for halftime showet og hele Ja, det kan man sige. En Super Bowl finale, og så hvis man topper den, altså med kirsebæret på toppen, Ja. at ens hold også er med i den. Ja. Ja, lige Det- præcis. Ja. Fuck, det gad jeg gerne, fordi det er lidt noget andet at se en Super Bowl finale, fordi jo, jeg elsker virkelig også NBA. Det er 7 kampe potentielt. Ja, det er godt nok langt trukket. Det er ikke helt det samme. Det er ikke sådan, fordi så vinder Milwaukee måske i kamp 1. De skal lige vinde 3 mere, for de egentlig er mestre. Så kan man sidde der og vente lidt. Champions League-finalen kunne også være fed. Jeg har desværre... Kom ind og opleve. Mit ønske er desværre ikke... Mit ønske kommer aldrig til at ske, desværre, så det er jo lidt ærgerligt. Hvorfor ikke? Det er fordi, at det er umuligt. Manchester United, de kommer i Champions League-finalen. Jeg håber da heller ikke, at dit største ønske er at se Manchester United i en Champions League-final. Det er det da. Til at tabe til Liverpool. Kræver jeg selv, at I kan komme i en finale, ikke? Nå, okay. Så det var heller ikke også der vandt finalen for 4 år siden, vel? Nej, men det gik også godt i sidste, I var i finalen, ikke? Kom tæt. Vinicius. Ja, jeg siger jo bare, Vinicius. ja. Vinicius. Men det er jo sjovt, du lige sviner mig, for vi ikke kom i finalen. Men inden for de sidste 5 år har vi været i 2 Champions League-finaler. Så hvis du lige trækker vejret lidt, det går, og lader være med at blive nummer 4 i en gruppe med FCK og Galatasaray. Det Og er så? nu ikke. Toulouse, ikke? Toulouse. Vi ligger stadig med det Hej. Ja, så, hvis man kigger på gruppen. Super Bowl billetter, de koster jo sådan rigtig meget. Så hvis man skulle tage det, der var mere realistisk, og noget jeg også... altså, nu lagde jeg, fordi man skal ikke tage det, før man er inde, men jeg har jo billetter til en Patriots kamp her i december, og altså, det er... Hvis ikke det skal være en Super Bowl, så skal det bare være, altså hjemmekamp, Gillette Stadium, mod Chiefs. Fuck, vi får tæsk, men hold nu kæft, jeg glæder mig bare for Se stemning. Jonas Vingegaard cykle over
Ja, som okay, skal det gør jeg se faktisk. for tredje gang Det gratis. kan jeg også godt se. Yes. Er det roadtrip næste år, eller hvad? Ja, problemet er jo, at turen bliver jo faktisk ikke, eller hvad hedder det, sidste etape bliver jo faktisk ikke inde i på Champs-Élysées i år. Gør det ikke det? Nå, næste år. Ja, for der er jo næste år, fordi der jo er OL i Paris til sommer. Så der er lidt noget andet, der fylder lidt mere end Tour de France i Paris Lidt de af- dage. Noget helt andet er, at den bucket liste, da jeg var 5 år gammel, så var det desværre. Mit største ønske er blevet opfyldt, og det skal nok gå. Er det du kortet lidt ud der? Hvad sagde du? Nå, jeg har sagt, at det jeg kunne ønske mig mest, det er sket, så det er jo lidt ligegyldigt. Nå, hvad er Har det? været på fuglereden, eller hvad? Jeg var inde og se Steven Gerrards afskedskamp på Anfield, så det var super. Wow. Sådan. Største legende igennem min klubs historie. Hans I hvert fald- afskedskamp. Han er i hvert fald god til at slippe i hvert fald. Og på den note, inden Jeppe han eksploderer af vrede lige om lidt, så synes jeg, vi skal sige tak for i dag. Jeg tænker, han glider nok de der 10 placeringer ned i tabellen, som I er væk eller sådan noget. Kæft, han er god til at glide i hvert fald. Det er fandme fedt at have et idol, der glider så nemt. Er han god Det er til at lige glide i badet, eller hvad? Han er god til at tabe sæben. Nu kigger jeg lige på, vi skal lige være de her Kim's Wild West chips. Hvad er det for noget? Vi bliver nødt til at lukke den, du ikke Jeppe eksploderer, Frederik. Ja, det tænker jeg også. Så jeg vil sige tusind tak for i dag, eller i aften, gutter. Det var hyggeligt. Det var fandme hyggeligt. Og så lad os se, om vi kan holde den til næste uge, eller om der bliver en 2-3 ugers pause igen. Lad os se, hvad der Jeg sker. kommer ikke. Ja, Det det finder kommer vi ud an af. på jer andre. Det... Ja, Jeg er altid klar. Altid frisk. det lyder godt. Jeg Vi snakkes. kan desværre ikke den dag. Hej hej.